Det er rigtig vigtigt for os at have sådan et arrangement her, fordi vi får vist, hvad vi er for et sted, og at vi er stedet for at komme, hvis man arbejder med droner i Danmark. Så på den måde er det vigtigt for os, men det er jo også en super vigtig dag for de virksomheder og organisationer, der kommer her, fordi de mødes og udveksler relationer og ny viden. Dronebranchen er på vej ind i god vækst, og det kommer til at gå endnu stærkere de kommende år, og det her er bare et sted, hvor man mødes og kan være med til at sætte yderligere skub i den udvikling. Så selvfølgelig er der konkurrence, men det er kun sundt. Vores indtryk er, at virksomhederne i regionen her omkring, de arbejder rigtig godt sammen. Og så har vi bare samlet virksomheder og viden fra universitetet på et lille sted, og det finder man ikke rigtig så mange andre steder. Så sådan en dag som dag er jo rigtig godt for sådan nogle som os, fordi at vi får lidt ansigt på, hvad er det for nogle virksomheder, der er derude meget lokalt. Vi sigter lidt efter at få vores produkter ud i Europa, så vi kigger lidt på andre og lærer fra dem, og kommer med gode idéer og får gode idéer igen og feedback og så videre, så det er rigtig godt, fordi at det er et lille miljø, det er en lille industri, og vi kan lære meget fra hinanden, så det er super at komme ud til sådan et arrangement her. Ja. Selve dagen i dag og internationalt droneshow, det er jo en gang til med til at sætte fokus på den branche her. Det skaber noget støj og noget larm, som gør, at man holder øje med den her nye teknologi, og vi har brug for den her opmærksomhed omkring den nye teknologi for alvor at kunne komme ud i markedet. Næste er, at der er en række interessante deltagere på dagen i dag, som sidder og kigger på, hvordan kan man udnytte den her teknologi inden for deres virksomhedsområde. Og jeg synes, lige nu, der kan vi jo se på en dag som i dag, der har forsvaret været her. De har rakt ud efter et samarbejde mellem forsvaret og industrien, og det er jo noget, som vi sætter ekstremt stor pris på. Det betyder rigtig meget for os, at vi kan tiltrække så mange mennesker til messen og udstillingen her. Det gør, at vi bliver meget mere synlige i økosystemet, men både nationalt, men også internationalt. Jeg er helt overbevist om, at der kommer flere dronefirmaer herud af, for de vil gerne være tæt på robotteknologierne, tæt på universitetet og tæt på økosystemet. Så jeg er 100% sikker på, at der kommer flere virksomheder.